Peter Jensen. Hvad så? Er der udsigt til at få en lille fisk i dag? Hvad siger de Mikkel Mus? Det betyder tabt fisk. Jeg tror, det er en haj. Nu håber jeg, mor har styr på den anden. Der kommer hun. En torsk. Det skal vi ikke. Du kommer og spiser dig! Yay! Pas på, mande, de vil ikke hoppe! Yay! Xander, congratulations, you're the winner! Det hedder jeg mest fremad, var det. Ej, hvor er den svær at trække op. Gert, gå lige væk, Gert. Ja, jeg vil gerne lige se, når du kommer op, ikke godt? Okay. Er du klar? Put den an, se, Gert. Det er en meget stor en, den der. Lille. Man kan godt se, at den er stor, den der. Når vi har fire, så behøves vi ikke net. Jeg kan da en fisk. Den slår mors med mange længder. Nej, den er altså virkelig. Det tror mor skal have den, Annette. Nej, jeg har den. Har du Annette, ja. Okay, er du klar? Jeg tager den ikke op af vandet. Jeg tager den bare herhen, så du kan få den ned i. Så er det. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Jeg håber ikke, det er sådan en med stikker på. Ja. Så er det jo. Yay! Gert fanger en stor fisk. Jeg tror, den kan veje 2-3 kilo, den her. Er det rigtigt? Den er i hvert fald triple af dem, vi har fanget. Hvad er tørsk på engelsk? Idiot. Tag lige den over i sandet. Hold godt fast. Jeg har en fisk. Wow. You're so serious. Yeah. And we are back in Hertz House. Maraming nangingisda dito. As in, di na tayo to kapag mag-fishing. Like them, for example. See, di ba nag-fishing sa Lajaan. Fishing. Hi. Yan. Tapos may mga bangka dyan or barko. Papunta sa Norway. And we are home. Ang nahuli namin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang tatlong isda rito kay Gert nahuli. Nahuli niya ng one time, tapos tatlong fish yung nahuli niya. Tapos ako yung isang malaki lang, tsaka isang maliit. Ito yung maliliit namin nahuli. Si Sander, how many fish did you? 2. Catch 2. Okay, 2. So siya, malaki. Torsk fish. I'm coming to eat you. Yeah. So yun na. Super haggard na. Kakapagod pa lang mga isda, grabe. So, yun lang. Thank you for watching. Lilinisin ko lang yung mga isda kasi sobrang pagod. So, linisin lang namin. Bye!